kan få, ikke i en fjord, for den er fuld af brandmænd og turister fra i fjord. Bag i hav, bag i hav, yeah. Bag i hav, i stedet for i fyr. Bam, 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 ba da da da, bom, ba da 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 da, bom, ba da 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 da, yeah. skal I have, Vordingborg.
Sikke en fornøjelse det er at være tilbage igen, han har sagt. Sidst jeg spillede her var min far i 2000 og jeg ved ikke, 7 måske. Jeg har måske været en 3-4 år gammel, men lad det nu ligge. Vi skal have en sang, der kommer fra Vestjylland af, sjovt nok. En sang, der handler om et værtshus, min far han havde, som hed La Porta, der lå i Lemvig. Og det er jo klart, hvis man tænker på, at en mand som min far, han skulle have et værtshus, det ville svare til at lade en ulv vogte for. Og jeg kan love jer for, at vi boede i en lille by, der hed Gudum, som ligger et sted mellem Fabjerg og Lomborg, til dem, der ikke lige ved, hvor det er henne. Og det var bestemt ikke min mors idé, men han har skrevet et nummer, han ville spille for jer, der hedder Jack the Rivers Café. Jack on!